Hej YouTube, velkommen til snakkevideo i dag. I denne lille video skal jeg snakke om forskellige ting, der er sket her på det sidste. Der er sket mange ting. Der sker nogle ting nogle gange, som er lidt håbløse, lidt ting. Jeg tænker over nogle ting nogle gange. Men nogle gange bare kan sidde og snakke om alle de ting, hvad på hjertet. Hvad der sker nogle gange, hvad der er godt. Der sker mange ting her på det sidste, så det er lidt vildt. Jeg har fået masser af nye venner. Savnet den eneste ene faktisk, bare savnet en pige. At være sammen med, bare nyde hende. At være sammen med hende, bare være åben over for hende. Og bare være sig selv nogle gange. Og bare lidt nyde kærligheden og mange ting. Nogle gange, og nogle gange kan bare lidt sidde og tænke. Og er det nogle gode ting, er det nogle gode oplevelser, eller alt muligt. Alt muligt forskellige ting, der er sket. Der sker så mange her på det sidste, så det er helt vildt. Det er helt vildt at drømme om nogle ting. Jeg har fået mærkeligt drømme på det sidste, det er helt vildt, men de drømme, det er de forskellige drømme, jeg har haft. Nogle drømme vil jeg gerne prøve at fortælle på en video, men nogen vil høre det. Jeg har haft nogle mærkelige drømme på det sidste, det er helt vildt at drømme om nogle gange. Men nogle gange kan det være gode ting. Nogle af mine venner er lidt bekymret for mig, eller det ikke. De er bekymret for mig, men det er lidt ting over tingene nogle gange, eller de tænker lidt. Jeg har et problem her, hvor jeg er. For mig selv faktisk, og det er lidt. Jeg hviler mig selv faktisk, så nogle gange bare har tid at tænke over tingene, så det gør. Så husk at like videoen, har lyst til noget af det her, og bare lyst til at nyde tingene, som det gør. Så husk at følge kanalen, har lyst til noget af min blog eller min video, stille og roligt. Så ses vi. Hej.